og ikke har så meget kendskab til. Og så finder man sine personlige grænser. Det synes jeg har været noget af det fedeste i turen. Jeg vil også sige, det med at man kommer ud og virkelig forbryder sine personlige grænser af, og man finder i hvert fald også en ny side af sig selv. Ja, disciplinær, det er meget mindre, end jeg tror. Jeg havde i hvert fald forventet, at det var måske sådan den militæragtige, men det er langt fra, det er meget stille og roligt forhold mellem besætning og elever. Der er god kontakt mellem besætningen og eleverne. Det er ikke bare lærere og bestemmer, altså det er også en del af togtet, altså de er lige så meget en del af det. Man kan også godt komme ned på banjerne og lige komme med en kæk bemærkning og sådan noget. Jeg fik det anbefalet, at det skulle... Hendes søn havde været på afsted her, og det havde været en super fed tur. Så hun anbefalede, at det var et godt sted at komme og prøve noget helt anderledes. Så jeg blev anbefalet kun af det bedste, og det fik hun så også ret i, at det er en super fed oplevelse. Det er helt sikkert noget, man vil huske resten af livet. Man får en masse gode kammerater, og du får lov til at sejle på et fuldrigget skib. Det er en super fed oplevelse. Og man kommer ud og oplever en del af verden, og finder nogle nye sider af sig selv. Så det kan stærkt anbefales. På gymnasiet, der har vi det sjovt, og vi har godt fællesskab, og vi arbejder godt sammen. På Martik, der bliver vi undervist i maritime fag, såsom el, hydraulik og motorlære. På Skipperskolen bliver vi undervist i sikkerhed og radiokommunikation, hvor vi ender med at få et ROC-certifikat. På kollegiet har vi både et hjem og et sted, hvor vi kan have det sjovt med klassekammeraterne i fritiden. Så hvis det her det er noget for dig, så meld dig på HF Søfart.